Det er på en måde sådan en opgave, man skal fuldføre. Ligesom at kunne binde sin egen flue eller lave sit eget blink og se, om man kan fange den ønskede fisk på den. Det er bare super fedt, når det lykkes, og så får man virkelig bare den fedeste følelse. Jeg startede med at fiske, fordi jeg altid har været interesseret i småfisk. Jeg tænkte, at det ville være vildt spændende at se, om jeg kunne fange en, og se, hvordan de faktisk var helt tæt på. Så det besluttede jeg mig så for en dag at gå ned under den lokale badebro, og så tog jeg en mikro lille krog på, og så fangede jeg de her småfisk, som jeg lå og kiggede på, og så slap jeg dem ud igen. I fluefiskeriet, så kaster man med linen. Man har en lille flue, der overhovedet ikke vejer noget. Derfor er det vigtigt at have en line, der vejer noget, så man kan kaste med linen i stedet for fluen. Og det synes jeg er en fantastisk måde at fiske på. For mig betyder naturen at komme ud i de vilde omgivelser, i det altså vildt flotte landskab, og bare tage den med ro. Væk fra alt det hverdagsbyliv, hvor jeg normalt bare cykler til skole, cykler hjem fra skole med trafik over det hele, så er det jo vildt dejligt at opleve noget kontrast en gang imellem. Og når man endelig fanger sin første fisk på det, så er det jo super fedt at vide, at det man har gjort, det har været rigtigt. Og det er også den følelse, man leder efter, at man faktisk har noget rigtigt i den her helt nye fiskeform, som er vildt kompliceret og vildt svær, synes jeg. Så